Jeg hedder Søren Thorndal Jørgensen, jeg er chefkonsulent i Landbrug og Fødevare. Jeg har bredt med planter og pesticider hovedsageligt. Det er et springfarligt emne, så det går der meget tid med. Men jeg prissætter at komme ud og deltage i andre ting også. Først så vil jeg lige vise et billede om, hvordan det danske kulturlandskab har set ud. Det er under hastig forandring, men det er typisk landskab fra Danmark med mange små gårde spredt rundt i hele landet. Og i disse år, der kan vi jo se, at der sker en rivende udvikling, en strukturudvikling. Gårdene bliver lagt sammen, og der bliver færre landmænd. Og det er en af de, man kan sige, ting, der sker. Teknologisk udvikling har gjort det muligt. Men det er også en af de udviklinger, der har medført, at jordpakningen både nu og fremadrettet må forventes at blive et større og større problem. Fordi førhen ved de små ejendomme var det muligt for landmanden at optimere tidspunktet, og han kørte selvfølgelig med mindre redskaber, det siger sig selv. Og det der er fremad, hvad der vil ske i fremtiden, det er, at der vil blive mere kørsel på uegnede tidspunkter. Man vil køre gylde ud 1. februar, fordi det har man lov til. Og man vil køre med endnu større maskiner efterhånden, så man skal dække et større og større areal. Og det betyder så også, at vi har et større marktryk på aksel. Og sådan meget historisk set over det lange perspektiv har vi i hvert fald haft det. Så fremadrettet må vi forvente, at det her problem, det vil være noget, vi skal være endnu mere ops på at kunne håndtere. Fordi strukturudviklingen mod større og større ejendomme, den vil fortsætte. Det er helt sikkert. Jeg har tidligere arbejdet i Natur- og Erhvervsstyrelsen også, og i Plantedirektoratet, og kender lidt til, hvordan man indfører regler osv. Og der er cirka, altså sådan groft sagt, med den store pensel 3, effektive håndtag til effektiv adfærdsændring. Der er udvikling, der er regulering, og der er uddannelse. Og hvis jeg skulle vise sådan historisk set nogle ting, hvor man har hævet i alle tre håndtag, så er det biler. Man har udviklet mere sikre biler, man har reguleret med hastighedsgrænser, og man har uddannet føreren. Man skal have et førerbevis for at få lov at køre en bil. Så der har man hævet i alle tre håndtag for at få reduceret antallet af ulykker og skader. Det samme med pesticider. Der har vi udviklet, vi har lavet et godkendelsessystem. Pesticiderne skal overholde en masse regler. Man har udviklet mere og mere sikre pesticider. Man har lavet regulering i forhold til, hvornår landmanden må køre med det. Og slutligt så har man lavet et sprøjtecertifikat, og nu er vi også på vej med en autorisationsordning. Så der har man også ligesom hævet i alle tre håndtag sammen, ikke samtidig, men i hvert fald hen ad vejen. Og det er ligesom de, for mig at se, de tre muligheder, der ligger, man kan påvirke adfærden med. Hvad er så effektiv regulering? Altså, ofte så er regulering effektiv, når det er kædet sammen med handel. For eksempel sædekorn, frø og pesticider, som jeg lige har nævnt. Der er det handlede produkt, der skal leve op til nogle krav, godkendelse og certificering. Og hvis det ikke kan leve op til disse krav, så er det ulovligt. Og det kan, jeg kan sige, relativt nemt kontrolleres, og man kan indføre en straf. Hvad kan ellers reguleres? Ja, man kan regulere sælgeren. Du må ikke sælge alkohol til folk under 18 år. Det er altså sælgeren, der får et ansvar. Man kan regulere selve handelen. Altså det at handle. Man kan regulere produktet, som jeg lige nævnte med sædekorn. Og man kan også regulere køberen eller brugeren. Og det er meget sjældent, at vi har noget regulering. Hvor det er den, der har købt eller gjort det, der gør et eller andet, der er reguleret. Og det er ligesom i den kategori, vi er nede i med jordpakningen, at det er brugeren af et redskab, medmindre vi vil til at gøre det strafbart at købe redskaber med et bestemt akseltryk eller så videre. Men det kan jeg ikke lige helt forestille mig. Så det er brugeren, landmanden, der skal reguleres. Ikke effektiv regulering. Det er adfærdsændringer, der skal reguleres uden direkte økonomisk udbytte. Adfærdsændringer, der skal reguleres uden direkte økonomisk udbytte, giver kompleks regulering.
Det giver mange komplicerede regler og datoer, der skal overholdes. Og jordpakken er komplekst. Det er arealafhængigt, altså jordtype osv. Det er adfærdsafhængigt. Det er tidspunkter på året, man kører. Vandindhold i jorden osv. Og det er udstyrsafhængigt. Dæktryk, dæk, akselvægt og alt andet bliver hørt om. Så for mig at se, for os at se i Landbrug Fødevarer, så bliver det også svært at overholde. Eller det er ikke svært at overholde reglerne, men det bliver meget svært at indføre noget kontrol, som det også benævnt af Natur- og Erhvervsstyrelsen. Og min konklusion på det her er, at området egner sig ikke særlig godt til generel regulering. Altså det her med at udstede en lov og en bekendtgørelse. Der er ikke meget ved at have lov, tekst og bekendtgørelse, som ikke kan kontrolleres, og derfor ikke der ikke kan udmåles en eller anden straf, altså så giver det ikke ret meget mening. Men det betyder jo ikke, at vi ikke har nogle udfordringer. For det første, og det kan godt være, at jeg ikke har fået lovning med, men der er et behov for at få kvantificeret udbyttenedgangen mere præcist ved jordpakken, og varigheden af påvirkningen. Altså, nogle økonomiske beregninger af, hvad koster det her? Hvis vi ikke ændrer adfærd, eller hvis mere forskning i nye løsninger. Sidste gang jeg var med, sidste år, der så vi det her hollandske dæk, og der var jo nogle positive resultater, og Per viste også noget i dag. Så der må jo afsættes nogle midler til at få nogle nye løsninger på banen. Desværre så er nye løsninger altid dyrere end de gamle løsninger. Desværre. Så derfor så er gevinsten for landmanden langsigtet, og han vil næppe investere i det, hvis der ikke ligger en meget præcis kvantificering af, hvad gevinsten er ved at gøre det. Men det betyder så også, at det her problem det egner sig til tilskudsordninger. Og ikke fordi, at vi altid skal arbejdes ind i en retning af tilskudsordninger, men vi har dem jo bare. Og så kan vi jo lige så godt bruge dem på nogle af de områder, hvor vi får en gevinst, både som samfund og som landmænd. Og der er miljøteknologiordninger osv. Miljø, der er de her lister, man skal på. Men det kræver jo altid, at man kan kvantificere meget præcis, hvad gevinsten er ved det. Men det er jo ikke utænkeligt, at hvis der er en 25% udbyttenedgang, at man kan dokumentere et forbedret kvælstofoptag. Og hvis du har et forbedret kvælstofoptag, så har du også en mindsket risiko for udvaskning. Så det må være muligt at lave sådan en beregning. Så for mig at se, så passer tilskudsordninger til ny teknologi, kombineret med forskning selvfølgelig, er bedre til en løsningsorienteret adfærdsændring. Og de skal selvfølgelig være relativt kosteffektive. Det kan jo ikke nytte noget, det er kost og spidsnad, ja, det er at investere i de her ting. Og så var der et tredje håndtag, som jeg viste i de tre håndtag, jeg mener, der er brugbare at hive i, det er undervisningen. Og det sker sikkert allerede i landmandsuddannelsen. Men undervisning i jordpakken, og man kunne eventuelt lave nogle opfølgningskurser til landmænd, så de ligesom bliver bekendt med den nyeste teknologi.